ikke over 7. Nej, ikke. Det kommer nok ikke til at ske. Nej. Lysinger? Ja. Det er a piece of cake for dig. Det tror jeg da nok der. Ja. Det er et stykke af en kage for mig. Er du klar, Louis? Okay. Ej, skal de tænke mig op? Det er sådan her, ikke? Ned i knæen, afletaget. Okay, yes. Sådan her. Hej, jeg vil bare sige, at jeg har haft en dag i Team Geo-parken sammen med ham den flotte der. Hej Jonas. Hej. Er du okay? Ja, det er fint. Ja, det er godt. Vi har indført en parkour-krammer. Er det ikke det, man gør? Det er lige præcis det. Det er, når man har gjort tingene rigtig godt, så er der bare en krammer. Ja, præcis. Og så vil jeg bare sige, at det er mega grineren. Kæft, det er sjovt. Jamen, i lige måde, det har været en fornøjelse. Jeg havde faktisk ikke regnet med, at det var så grineren. Er det rigtigt? Det er mega sjovt. Det er jeg fandme glad for. Så do it. Fedt, mand. Lav mig thumbs up. Vi gør bare sådan en knuckle. Snail. Så det? Knuckle, så laver jeg en snail. I har noget at lære jer ude i Team Geo-parken, men okay. Ja. Ja, sådan er det. Og den ikke fed? Mega fed. Snail. Det skal jeg huske. Snail. Ja. Ja, nice. Men der er kun én, der kan gøre det. Ja, men så hvis begge to gør det, hvad gør man så? Så er det sådan. Hvad med den her? Snail killer. Nej, eller sådan her. Hvad hedder det? Snail begge to, ikke? Ja. Og så dræber snart. Ah, dræber snart. Ja. Okay. Hvad så hvis begge to også laver dræber snart? Så er den bare død. Okay. Ja. Strusen. Den kan jo ikke dræbe. Tak for det. Martin, når du filmer næste gang, skal du huske at sætte din mobil på lydløs. Det er virkelig uprofessionelt. Hold kæft, mand.